så kan jeg sige hjertelig velkommen til en udsendelse med Pernille Røbner Petersen, en sangerinde med mange jern i ilden. Da jeg fik henvendelse fra Bo om, at du godt ville snakke med os, ja. Der var jo lidt ind at søge inde på nettet, og det første, jeg fandt, det var, at du er uddannet på Københavns Universitet. Ja. Kant med moderne kultur og kulturformidling. Ja. Hvad fik dig til det? Det har været sådan lidt en lang vej, som det meste har været. Det har musikken jo også været. Men det er fordi, jeg har startet nogle ting op, da jeg var yngre. Og så har jeg holdt en pause med det, og så har jeg indimellem, så er jeg gået videre med tingene. Og sådan var det også med universitetet. Altså, jeg startede med at læse, da jeg var i starten af 20'erne, historie. Og så gik jeg over til teatervidenskab. Og så tog jeg en bachelorgrad i det. Mm-hmm. Og så, da jeg var i 30'erne, så tænkte jeg, nu bliver jeg nødt til at gøre den her universitetsuddannelse færdig. Ja. Og så fandt jeg ud af, det er jo sådan en mere generel kan-mag-uddannelse. Og så tog jeg den. Men du, efter hvad jeg sådan har kunne snuse mig frem til, så er du en dame med mange jern i ilden. Ja, det er jeg. Jeg har været inde omkring mange kunstneriske udtryk, kan man sige. Ja, der var noget med noget film. Ja, jeg har også lavet nogle film. Men det er også, først ville jeg egentlig være filminstruktør. Og så kom jeg faktisk også ind over at lave teater. Men det der med at lave musik og synge, det lå der ligesom hele tiden parallelt. Men igen, når man så ligesom først har startet nogle ting op, så er der pludselig nogle ting, der kan lade sig gøre senere. Og det, der så skete der for nogle år siden, da jeg lavede The Book of the Mermaid,
det var så, at jeg omsider fik noget støtte igennem til, at jeg kunne lave den her novellefilm, der hedder Et barn. Ja, den skulle den ville jeg have spørget om. Hvorfor et lesbisk par? Ja, men det var fordi, at på det tidspunkt, jeg havde en kusine, som havde fået børn med donorsæd og med forskellige kvinder som medmødre. Og hun faldt ind i det hul i lovgivningen, som der var på det tidspunkt. Altså først, da hun fik det første barn. Kvitterfrit, om jeg så at sige, på det, altså i det offentlige regi. Og så det næste barn, det blev så problematisk, fordi at hun havde der var loven trådt i kraft med, at det var forbudt. Og så, altså, så skulle man jo på privatklinik. Og den problemstilling, den synes jeg var interessant, fordi at jeg synes, det var dels en hyklerisk lovgivning, at man pludselig trækker nogle bestemte kvinder ud af lovgivningen og siger, at de kan ikke få lov, men de andre kvinder må gerne, altså de heteroseksuelle kvinder, som var et parforhold med en mand. Og så synes jeg, det kunne være spændende at lave en film, dels om debatten, men også om de, hvad skal man sige, mere ja, holdningsmæssige og følelsesmæssige ting, som lesbiske kvinder jo så står i, alt andet lige, når de gerne vil have børn. Mm-hmm. Men, hvor længe... Skal jeg sige det på en lidt nemmere måde? Nej, det behøver... Jeg synes, det bliver lidt omstændeligt. Nej, det behøver du ikke, men jeg tænkte bare på, at der må der være andre emner, som kunne tages op i den forbindelse, hvis det var en lige lesbiske kvinder. Man kunne også have brugt enlige kvinder for den sags skyld. Ja. Og det på en måde kan man, altså det er jo lige før, det er mere provokerende for nogen i dag, at en enlig kvinde vælger at få et barn helt alene, uden at involvere en far. En lesbiske kvinde, der skaber familie. Mm-hmm. Men jeg tror, at jeg har jo selv ikke fået nogen børn, og det er ikke noget, jeg sådan begræder. Men jeg overvejede jo selv på et tidspunkt, hvis jeg gerne ville have børn, hvad jeg så skulle. Og der var jeg sådan inde over, at når jeg ville egentlig gerne være den traditionelle far. Altså jeg synes, det der med, at man som kvinde er så altså ansvarlig for børn, der synes jeg på et tidspunkt, om min konstellation, det ville for eksempel være at få et barn måske med et bøssepar. Mm-hmm. Og så var jeg måske lidt den på sidelinjen, men det kunne jeg så, altså det fandt jeg jo så ud af, at det var sådan lidt urealistisk. Altså man kan også sige, at fødselsmæssigt ville det måske også være urealistisk, når først barnet var der. Men jeg så fandt ud af for min del, at jeg kunne ikke tænke mig, at hugge op med nogle mennesker, jeg stort set ikke kendte særlig godt, og så få et barn sammen. Og det er også det, jeg kunne se, var de lesbiske kvinders argumentation. Det var, at hvis man er to kvinder, der gerne vil have et barn sammen, så har man ikke lyst til at involvere en tredje part. Og det kan også, altså, det kan skabe nogle juridiske problemer. Mm-hmm. Derfor synes jeg bare, det var en interessant problemstilling i et moderne samfund, som bryster sig af ikke at være diskriminerende. Watching you, I notice things. Not sure what it means, it surely gives plenty of room. It's got to play before the kill. Watching you, such a manly man. I'm gonna eat all I can and sleep wrapped in your velvet skin. Now the mutilation soon begins. I'm gonna strong and mellow, straighten your arch, setting your arrow. I'm your focus, your aim, your decision, for your entire submission. Watching you, such a king when naked, you never knew how I faked. Did you surrender? I did the truth spell, and
wake up in burning hell. I'm gonna love you. I'm gonna love you. I'm gonna love you. I'm gonna love you. I'm gonna tear you apart. I'm gonna suck all up, whatever you are. I'm gonna break your heart. Watching you so overthrown to your sins of your body. Watching you so unknown, mixed up in this bloody tardy. Let me sip your i 2001, der udgav du en novellesamling. Ja, en digtsamling, tror jeg. Ja, en digtsamling, ja. Åben Mundet. Ja. Er det noget, de digte, er det noget fra dit eget liv, eller forhold, eller hvordan og hvorledes? Ja, altså det var så skrevet, da jeg selv var forelsket en kvinde på det tidspunkt. Og oplevede det sådan set meget frisættende i forhold til at være forelsket en mand. Og så altså senere hen, kan man sige, da jeg ligesom vendte tilbage til at vælge mænd som min kærlighedspartner, så har jeg så, altså ja, det tror jeg også, jeg skriver lidt om på min hjemmeside. Altså jeg er meget optaget af det der med det kvindelige begær, hvad det går ud på, sådan, altså også i en sådan mere kulturel sammenhæng, fordi jeg synes, at kvinders begær, det er ikke særlig formuleret. Altså sådan ude i verden. Altså, jeg mener, at kvinder har selvfølgelig et begær, men det aktive begær er vi ikke vant til at formulere i vores kultur. Mm-hmm. Og det synes jeg, altså det synes jeg var, altså min oplevelse var så, at i det øjeblik, man jo som kvinde er forelsket i en kvinde, så kan det der aktive begær blive frisat, fordi det ikke er hæmmet af den, hvad skal man sige, gængse kultur med, hvordan begæret mellem mænd og kvinder skal være. Nej. Men så senere, altså senere har jeg har brugt digtene også i sammenhæng, hvor jeg sådan set ikke specifikt adresserer det til en anden kvinde, men lige så godt kunne adressere det til en mand. Ja, ja. Nu har jeg ikke selv læst den, men det kan være, at jeg skulle ned på biblioteket og låne den. Ja. Men jeg ved ikke, der står, der er måske nogle digte inde på hjemmesiden af dem. Mm. Og så kan du eventuelt gå ind på Modkraft Netavisen. Ja. De offentliggjorde nogle digte for nogle måneder siden. Jeg tror, det hedder Splitter Nøgen Begær. Mm. Som er skrevet lidt i noget af samme genre. Det er ikke alle digtene i Åben Mundet, der er, hvad skal man sige, begærsdigte. Der er også nogle, der handler mere om barndom og være ung og blive voksen. Ja. Ja. I feel that this is not mine.
a guest. I become a ghost to seek my quest. For when I was alive, somewhere, somehow, certainly not now. I'm not here. I'm not here. Whatever you want and burn the rest. Lay yourself down on me. Somewhere, somehow, this is pure reality. I am here. I am here. Så har jeg fundet noget fra 2009. Ja. Udgav du en CD på det tidspunkt? Ja. Fordi det her, det er fra Sengeløse Radio. Lørdag den 24. januar var der dansk radiopremiere, byalbummet The Book of the Mermaid af Pernille Røbner Petersen. Ja. På Sengeløse Radio mellem kl. 12 og 13. Ja. Der var det ugens gæst. Ja. Ja, det var den, ja, det var den første CD, jeg lavede, som var sådan, hvad skal man sige, rigtig, altså hvad jeg tidligere har lavet har mere været demo-CD'er. Mm-hmm. Og den, ja, den her The Book of the Mermaid, og man kan sige, den nuværende single, Squeezing the Lemon, det er sådan lidt, jeg tager lidt sådan tråden op på det her alter ego med havfruen, ja, som jeg selv har identificeret mig med. Mm-hmm. Og som jeg synes er en interessant figur, fordi den jo netop, altså havfruen, hun netop går ind og tematiserer det her kvindelige begær og kommer til kort med det. Mm-hmm. Ja, og det var lidt pudsigt, kan man sige, fordi den CD faldt nemlig sammen med, at jeg lavede nogenlunde samtidig novellefilmen Et Barn. Så jeg lavede en film om lesbiske kvinder og deres begær, kan man sige, og så lavede jeg en CD om den heteroseksuelle kvinde og hendes begær. Og min oplevelse var jo, at det var sådan set et meget gladere univers, når jeg arbejdede med de lesbiske kvinder, end når jeg arbejder med det her havfru-univers, hvor at, ja, figuren jo er, hun bliver jo fysisk amputeret, også i den oprindelige historie i H.C. Andersens eventyr. Ja. Det går hende jo ikke så godt, men jeg synes, hendes viljestyrke og hendes, altså hendes mod og hendes erkendelse af, at hun vil have den her prins, og så går hun altså efter ham, det er jo i sig selv også, synes jeg, livsbekræftende. Gaffa, de skrev, nu skal I se, datoen har jeg ikke, men det har været lige der omkring, jo, 25. marts skrev de, hvad fanden er nu det, her sidder man med en CD af en ukendt dansk kvinde, og ud af højtalerne kommer der en sound, som spontant sender tankerne i retning af etablerede internationale sangerinder som Laurie Anderson og Sinéad O'Connor. Kan det virkelig være rigtigt? ja, men så skriver de længere ned, hvad angår Pernille Røbner Petersens serierne kunstneriske kvaliteter og de internationale associationer, hendes materiale og vokal sætter i gang. Du har da gjort indtryk. Ja. Ja. Men det man så kan undre sig over, eller det undrer jeg mig meget over dengang. Jeg forstod ikke rigtigt, hvorfor. Altså, der var, ja, jeg fik to anmeldelser, som var sådan helt oppe at ringe. Og så skete der ikke mere. Mm. Og jeg undrede mig også over, hvorfor de store dagblade ikke havde anmeldt den. Ja. De havde jo fået den. Og jeg har sendt den ordentligt til dem igen, efter de her anmeldelser. Ja. Og det kan godt være, at jeg ramte ind i sommerperioden. Men altså, jeg samlede jo op på det og ringede og spurgte dem, om de her kulturjournalister havde fået den. Altså, altså, jeg har lidt en fornemmelse af, at den danske musikbranche, den er meget, meget tung. Ja. Og der er jo masser af andre, man kan sige, der er jo andre kunstnere end mig, som har stået sandsynligvis i den nøjagtige samme situation. Mm-hmm. Men det er også, altså det var en af grundene til, at der er gået så lang tid. Altså nu kommer den nye CD jo her i år, men så er der også gået 5 år. Ja. Og det er simpelthen fordi, at jeg på en måde har været... Jeg har simpelthen været usikker på, hvordan jeg skulle gribe det an. Altså, når
der selv når man laver noget, der bliver modtaget så godt, og man så alligevel ikke, hvad skal man sige, bliver eksponeret i offentligheden, og ikke har mulighed for at komme ud og spille i lidt større omfang, end jeg har haft. Så altså, jeg er simpelthen blevet forvirret. Mm-hmm. Og ja, og så har jeg sådan haft svært ved, altså, hvor meget skulle jeg satse på det, så det er også det, nu skriver jeg for Modkraft nogle kulturartikler, nogle filmanmeldelser. Ja, jeg blev sådan lidt, apropos havfruen, jeg blev sådan lidt amputeret af det der med, at man på en måde bliver anerkendt for det, man har lavet, men der er bare ikke nogen, der ved det. Eller ikke særlig mange i hvert fald. Nej, jeg må godt nok indrømme, jeg havde da ikke hørt om dig før, at Bo han ringede. Nej. Men Discount, de skrev i 2009, og Susanne, Anne og Hanne kan godt trække sig til side og bøje sig i støvet for med dette album træder Pernille Røbner Petersen ind på musikscenen med en autoritet, som man skal kigge til udlandet for at se mage. Ja. Vokalmæssigt er der minder lige fra Bas Gibbons til Madonna, og så slutter de med, at Pernille Røbner Petersen næppe rammer bredt i den danske befolkning, men dem, der bliver ramt for alvor. Ja. Det har jo været nogenlunde siden samme tidspunkt, som Gaffa, de skrev om dig, i marts jo. Måned 2009. Jo. Og det var jo heller ikke i sommerperioden, vel? Nej. Nej. Ja, men jeg tror, det, man kan sige, jeg gik måske ind, man kan sige, sådan rent promotionsmæssigt, når man får sådan nogle anmeldelser der. Altså det, jeg i hvert fald skulle have gjort, og som... Altså, jeg ved ikke, man kan jo sige, at jeg havde et promotionfirma på det tidspunkt, som jeg betalte for at promovere CD'en. Mm-hmm. Og en af os burde måske nok have fået den idé, at jeg selvfølgelig skulle have sendt CD'en ind til den prisuddeling, der så er det efterfølgende år. Det havde måske været en måde for ligesom at netop at få den samlet op på. Ja. Men det tænkte jeg slet ikke over. Mm-hmm. Og så senere hen, så jeg kontaktede Kim Skotte på Politikken. Og sagde, at det var hårdt, ikke? Altså, jeg gjorde det med i forbindelse med, at der netop var fokus på, altså hvor mange, der forsøgte ligesom at slå igennem i musikbranchen, og hvor svært det var. Så kontaktede jeg ham og sagde ligesom som eksempel det her. Og det var også i forbindelse med, at havfruen, den lille havfru, kom ind fra Kina. Ja. Det må have været 2010. Og så sagde han til mig, at det var meget sødt, jamen han ville gerne skrive om mig. Hvis det var, at jeg lavede en koncert. Mm-hmm. Men altså, sådan en som mig får jo ikke en større koncert. Altså, jeg har spillet fortrinsvis på caféer og sådan mindre steder. Der er jo ingen, der hyrer mig til en koncert, når jeg netop ikke er blevet eksponeret i offentligheden, og netop ikke er blevet anmeldt af de store dagblade. Mm. Det kan jo godt være et problem, men så var det godt, man kan selv, ikke? Jo, men jeg kan jo se, at hvis man lever musik, så i sidste ende, så er det ligesom op til, at der er den der kulturelite på en måde for øje på en. Mm-hmm. Being in this
har også været inde om politikken og skrive nye fronter i kønskampen. I et feministisk perspektiv er det afgørende, om det seksuelle møde med manden kan realiseres. Ja. Ja. I virkeligheden er kvinden stadig noget, der skal erobres, vises frem og dernæst sættes til siden, skriver Pernille Røbner Petersen. Ja. Hvad mener du med det? Hvad mener jeg med det? Men det tror jeg nok, at... Jeg synes hele den der... Der er jo kommet sådan et nyt teoretisk begreb, der hedder queer. Når jeg siger teoretisk begreb, så er det fordi, at der har været en masse teori omkring, at man udfordrer det, man kalder den heteroseksuelle normativitet, med et fint ord. Altså, der er jo nogle subkulturer, specielt i København, som, hvor der er nogle mennesker, der virkelig går ind og provokerer hele den der kønsidentitet, og har det, der hedder det flydende køn, hvor de adresserer sig seksuelt både til mænd og kvinder, og klæder sig som mand den ene dag, og som kvinde den næste dag, og nogen får også operationer, sådan, så de skifter køn. Og det, som er interessant for mig, det er at sige, hvor efterlader det ligesom de såkaldte normale, altså den heteroseksuelle normativitet, dem, der ligesom lever i den, og det gør jeg, selvom jeg har haft et lesbisk sidespring. Så synes jeg bare, sådan som jeg kan se det, sådan som kulturen er, og det som vi ser i fjernsyn, og det vi ser på film, og det mine personlige erfaringer og peger mod, det er, at jeg synes, det seksuelle møde mellem mænd og kvinder er meget på den mandlige seksualitetspræmisser. Og det kommer ikke altid heller manden til gode, men det er kvinder, der betaler den største pris for det. Mm. Og senere hen har jeg skrevet en endnu mere specifik artikel om det, der hedder Den lille kønsforskel og den store konsekvens, som modkraft bragte. Ja. Ja. Men så har jeg en her, der har jeg ikke fået skrevet op, hvor det kommer fra, men der står i hvert fald, at mænd lærer med alderen. Faderens reaktion er ikke misforstået omsorg for datteren. Den viser desværre bare, at mænd først får omsorg og empati for kvinder, når de selv har fået en datter. Ja. Det er også dig, der har skrevet det. Ja, det var et debatindlæg information. Ja. Jeg kan se, at jeg har været vidt omkring for at finde ud af noget om dig. Ja, ja. Men hvad mener du med det? Jamen det ligger også, altså det er lidt sjovt med information, fordi det var i forbindelse med, at de havde lavet sådan en brevkasse. Og jeg tror, at den der brevkasse er fuldstændig frit opfundet, og fred være med det. Men det betyder, at nogle gange, så går de ind jo og rammer nogle klichéer. Mm. Og den kliché, som jeg egentlig også vil kalde, altså som det er, men det siger jo noget om den tankefigur, der lever i kulturen, og måske netop så også lever i folk. Og det er den der tanke om, at hvis en mand kan komme afsted med at gå og få have sex med en kvinde, så vil han presse hende. Altså han vil, fordi det ligger i kulturen, det må han gerne, fordi det kan godt være, hun siger nej, men måske mener hun egentlig ja. Og det er ligesom den, det var det faren ligesom tog, det var lige, det gik op for den her far, at hans 14-årige datter måske ikke var i stand til at sætte grænser for sig selv. Og det vil sige, når hun ligger med en mand, der er lidt ældre, jeg tror han var 19, så tænker han, at det øjeblik, de skal sove sammen, så vil han jo selvfølgelig forsøge at komme i seng med hende. Og det, som jeg synes er morsomt, det er jo, at han har måske selv prøvet som ung at være i den samme situation, og vidste, at han ville da gøre alt for at komme i seng med den her kvinde. Mm-hmm. Og det slår ham jo så pludselig, at når sådan en opførsel går ud over hans egen datter, det synes han så pludselig ikke er særlig fedt. Men da han selv var i den unge mands situation, så var han jo ligeglad. Mm-hmm. Og det igen, det er jo noget med de der normer, som jeg synes, den heteroseksuelle seksualitet praksis, den lever af det der med, at det er accepteret, at det ligger i kulturen, at det sådan, altså der vil sågar også være nogen, der siger, at mænd beviser deres maskulinitet ved at være en lille smule grænseoverskridende. Mm-hmm. Og man kan også gå så langt til at sige, at i den heteroseksuelle seksuel praksis, der er det seksuelle møde, det er forudsat af netop, at kvinden er kostbar, og manden så presser på. Mm-hmm.
I 2011, der skrev AOK Koncert. Du udgav i 2009 albumet The Book of Mermaid, og så skriver de videre: tematisk tager CD'ens tekster og musikalske univers afsæt i eventyret Den Lille Havfru af H.C. Andersen. Ja. Og så skriver de videre: hun offrer sin stemme, sin egenart, for at udleve sit begær. Derved mister hun sig selv, endda uden at få prinsen, sin elskede. Ikke desto mindre er det netop havfruens stemme, som Pernille Røbner Petersen genfinder med sin stemme og sine kompositioner. Ja. Der må du da have ud og have været at lave en koncert. Men det der, det tror jeg faktisk, de har taget fra min hjemmeside, fordi de måske ikke selv vil skrive det på bunden. Fordi at et også har skrevet det i en slags pressemeddelelse. Mm-hmm. Fordi det der, det er min egen formulering. Aha. I hvert fald stort set. Mm-hmm. Men det er fordi, det er jo selvfølgelig det der skisme med havfruen, at hun får jo klippet tungen af. Mm-hmm. I virkeligheden kan hun ikke synge. Nej, nej. Men jeg synes så, hvad kan man sige, rent psykologisk, så er det jo sådan spændende at arbejde med, hvis hun kunne synge, hvad ville hun så have sunget? Jo, men der skriver de da i hvert fald, at du må have haft en koncert på det tidspunkt, for det overskriften, det er koncert. Ja, men der står ikke, hvor det var. Kvarterhuset, ja. 22. februar 2011. Ja, men det har været i Medborgerhuset ude på Amager i København. Mm-hmm. Ja. Og så er der et klip her fra Modkraft, Havfruesang ved Den Lille Havfru. Og det var i 2013. Stod det ude ved havfruen og sang? Ja, det kan jeg. Og det var sådan lidt morsomt. Der var et officielt program, som Wonderful Copenhagen var inde over, mm-hmm, at lave. Men de havde ikke fået specielt mange penge til det, og det virkede sådan lidt et samsurium. Altså, der var nogle russiske akrobater-cirkus-agtigt teater noget dans, som jo ikke var særlig, altså den lille havfru, hvis der er noget, der er københavnsk og dansk, så er det jo Den Lille Havfru, og så får man en russisk trup til at optræde. Det var sådan lidt spøjst. Mm. Nå, men i hvert fald så fandt vi ud af, at det, jeg ville lave med havfruen, synge solo, og det passede måske ikke lige i den sammenhæng på den scene, de lavede, men så skulle jeg så stå et andet sted på lang linje, og så bare synge som sådan en form for gadesang, faktisk. Ja. Og det var sådan lidt, det var lidt en angstprovokerende oplevelse. Fordi det er simpelthen bare at stille sig op og synge, ud den blå luft. Så det var meget interessant. Der var åbenbart arrangeret en middag for nogle såkaldte VIP-mennesker. Mm-hmm. Nogle ambassadørfolk og sådan noget, tror jeg det var. Eller ja, og nogle forretningsfolk. Og de kom jo så gående, fordi de skulle ned og se det der arrangement til den åbne scene. Så de kom jo så forbi mig, hvor jeg stod og sang. Just explain.
Så når vi frem til udgivelsen af den single CD, jeg sidder med her i hånden. Ja. Squeeze the Lemon, kalder du den. Ja. Og det skulle være en forløber for dit album, The Mermaid Singing the Blues, som skulle udkomme i år. Ja. Hvordan kom du på titlen, Squeezing the Lemon? Ja. Altså presse citronen. Ja. Ja. Det er et meget dansk udtryk, som jeg så frit og kvit har oversat til engelsk. Mm-hmm. Men jeg tror, det var... Det er jo... Jeg synes, det var et meget sjovt udtryk for det der med netop at være presset i relationer. Og hvor man synes, man er faktisk oppe på neglene for at få tingene til at hænge sammen følelsesmæssigt. Ja. Og så får man faktisk ikke særlig meget ud af det. Måske, altså man får ikke særlig meget ud af den her relation. Den er ikke specielt god for en. Og man har den der følelse af, at man har investeret meget af sig selv og sit hjerte lige frem i en anden person. Og så bliver man bare sådan efterladt, eller man bliver ikke respekteret, eller man bliver ikke taget alvorligt. Og ja, så det er sjovt at lave en sang med, hvor man sætter et billedsprog på, som er lidt morsomt måske. Jeg har så senere hen nemlig fundet ud af, at squeezing the lemon på engelsk faktisk kan betyde at tisse. Mm-hmm. Og det synes jeg er lidt morsomt. Så er der den der Butterflies. Hvad vil du fortælle om den? Ja, Butterflies, den... det er sådan en meget... hvad skal man sige, jeg ved ikke, om man ligefrem kan kalde den traditionel, men altså det der med den skrøbelige kærlighed, som flager væk, og som ikke er til at holde fast. Mm-hmm. Så det er noget med den der, man vil så gerne, og så kan man måske ikke alligevel. Og når den ene ligesom er der, så flager den anden væk. Mm-hmm. Og hvis når man selv er der, så trækker den, så der vil den anden trække sig. Det er en sang om, hvor flyvsk kærligheden kan være. Ja. Har du været soldat? Jeg føler mig nogle gange som en soldat. Så ved du, hvad jeg tænker på, ikke? Jo. Den sidste her på singlen, Soldier. Ja. Ja, men det er... altså selvfølgelig så, jeg har været... Det er jo så Lars Hylander, der har skrevet musik til den sang. Og jeg synes, da han kom ligesom og præsenterede mig for det groove, eller hvad man nu skal kalde, der ligesom lå i sangen, så kom jeg sådan ind i sådan noget cabaret-militaristisk noget. Og mm-hmm. Så kom det her med Soldier. Men så synes jeg egentlig, altså det der med, at Danmark har sendt soldater ud i krigsområder de sidste par år, det synes jeg, det er jo en helt ny situation, altså både for danskere og for Danmark som sådan. Og mig har det så undret lidt, at det virker som om, at det kommer bag på forsvaret. Det kommer også bag på soldaterne selv og deres familier, at man får nogle selvfølgelig soldater hjem, som er mærket af deres oplevelser. Det ved man jo fra Vietnamkrigen. Ja. Men så synes jeg, det er... Altså... Det er jo et stort, altså det må være et voldsomt skift jo så også. Altså, det er jo nok også noget med, at man som soldat, så bliver man bliver jo trænet til at kunne parere en ordre, og man bliver trænet til at indgå i et fællesskab. Så det der med at komme hjem og være sig selv alene, det er noget, soldater sandsynligvis ikke har stiftet bekendtskab med særlig meget. Men de har jo også været udsat for nogle ekstreme ting, altså helt ekstreme ting, som man som dansker har måske svært ved at sætte sig ind i, og det er måske også derfor, at det så er kommet bag på folk, at det så forefindes, at folk kommer hjem og er smadret psykisk og fysisk. Og efter at have været i krig, og ikke bare, og måske har de ikke bare selv altså været i krigshandlinger, men det, de har været vidne til, har været nok til, at de får de her voldsomme psykiske symptomer. Mm-hmm. Så det har jeg stedt synes, at det var interessant, men jeg ser også en parallel egentlig til det her moderne liv, specielt til sådan en som mig, som skal prøve at stykke et liv sammen med de her kunstneriske ambitioner og visioner, jeg har. Og så, altså,
Men det er svært, og vi lever jo et meget liberalistisk samfund efterhånden, hvor der er ekstrem konkurrence. Ja. Og hvis man netop bliver lidt amputeret som havfruen hen ad vejen, så kan det blive hårdt. Mm-hmm. Men så var du ude at synge i går? Ja, så var jeg ude at synge i går. Det kunne du se på Facebook. Ja, jeg følger med. Ja, det er fantastisk. Og det var i Rensavsgade? Ja. Og det er sådan et... altså det er en café, som jo så har de her singer-songwriter arrangementer hver uge. Ja. Og så har de sådan nogle... Hvad skal man sige? De har sådan nogle spot, hvor man så... hver onsdag er det så her på Chili Pop, så udvælger man nogle kunstnere eller nogle sanger, og så får man en 25 minutter, en halv times tid til at præsentere sit materiale. Mm-hmm. Så det gjorde jeg så i går. Ja, hvordan gik det? Jamen, jeg synes, det gik godt. Jeg afprøvede noget lidt nyt. Altså, jeg spillede først klaver, et par numre, mm-hmm. og sang, og så sang jeg a cappella. Ja. Og det er sådan noget, jeg begyndte at arbejde mere med. Ja. For jeg synes, det er interessant. Altså, dels fordi, at det der med at spille klaver, det har jo været lidt en, det har også været en lang rejse for mig. Jeg har at spille klaver, mens jeg synger, og spille klaver altså over for et publikum, og hvordan skal det fungere samtidig med, at man synger. Så på et tidspunkt begyndte jeg også bare at øve mig i at kunne synge min sange uden akkompagnement. Og nu synes jeg, det er nået til et sted, altså, hvor jeg synes, at jeg kan begynde at afprøve det. Mm. Du vil lægge lidt mere på? Ja. Og se, og det er også, jeg synes, det er spændende i sig selv at se, hvad sker der egentlig med udtrykket? Altså, når man så pludselig slipper det der klaver og bare stiller sig op og synger med den risici, der er i det. Fordi det er klart, at man så taber man pludselig tonen og kommer ud et sted, hvor man ikke lige havde forudset, man skulle hen. Så, ja. Hvad er dine planer for fremtiden så? Ja, mine planer for fremtiden... Ja, det er jeg er ved at søge en PhD på et universitet i London, men det ved jeg faktisk ikke, om jeg skal sige. det skal offentliggøres. altså, måske skal jeg bare sige, at altså mine planer for fremtiden, det er, at jeg vil, jeg skal jo lave den her CD, som snart er færdig, og så har jeg nogle andre CD'er i hovedet, som også skal laves. Mm-hmm. Så det er netop fordi jeg har ventet så lang tid med nummer to, så har jeg nået ligesom at få materiale til nogle flere. Mm-hmm. Ja. Og så ja. Og så kan det være at jeg altså det er jo svært for mig at leve af det, så det kan være at jeg skal begynde for alvor at søge andre græsgange samtidig. Men de kommende CD'er, vil det så også blive havfrue? Nej, det tror jeg ikke, men det er sådan lidt en forretningshemmelighed. Nå, ja, ja. nej, det vil det. Altså, jeg tænker, den figur, den kan enormt mange ting, men jeg bliver selvfølgelig også lidt træt af den, og jeg tænker også, at den skal også transformere sig på ny, kan man sige. Jamen, den skal udvikles, ikke? Jo. Og havfruen er en transformationshistorie i sig selv. Mm-hmm. Hun bliver jo til menneske. Ja. Så det er... Ja, jeg vil gerne, hun skal nok transformere sig på ny på et tidspunkt. Til noget andet. Ja. Men er der mere, du vil sige sådan lige her? Fordi så... Nej. Altså, jeg synes, jeg er udtømt. Nu har jeg været alle mine papirer igennem. ja. Jamen det vil jeg også sige. Du var meget velforberedt, må jeg sige. Jamen det føler jeg er min pligt. ja, men det var da en fornøjelse. ja, men jamen det er fint. Jeg glæder mig til at høre det. Du får en sms med tidspunkt, når vi når dertil. Så kan du finde os inde på nettet. Ja. Og så kan du høre den der. Okay, tak skal du have. Men det bliver i hvert fald en torsdag fra 16 til 17, men hvilken torsdag, det ved jeg ikke. Okay. Endnu, men du får besked. Okay. Kan du have en god dag? Ja, tak i lige måde. Ja, hej. Godt. Hej.
Mm-hmm.